I dag skal vi med reporteren Carsten Schødt på arbejde. Jeg synes allerede, da jeg kommer ud, jeg kunne mærke, at det er en bedre historie. Det bliver så godt. Godt, det er godt, det der. Afsted! Kasper Christensen igennem. Vi skal forbi Radio Mega, der samler tæskeholdet igen. Jeg synes, hun har nogle kæmpe patter. Der er et yndigt land. Sådan skrev Adam Oehlenschläger om kongeriget Danmark tilbage i 1819. Men hvad er dette yndige land, der står med brede bøge anno 2013? Og hvilke mennesker bor nær Salten Østerstrand? Igennem røg og damp sejler vi op ad åen, hvor vi igen følger den enkelte dansker på godt og ondt. We are red, we are white. Velkommen til Danish Dynamite. I dag starter Danish Dynamite på Lyngby Lokal TV, hvor vi møder reporteren Carsten Schødt, der netop har sagt sit job op. Jeg er blevet headhunted af TV2, hvor de ringer til mig og siger, Carsten? Jeg siger, ja, det er mig. De siger, Carsten Schødt er nemlig sådan en, der catcher the moment. Carsten har nemlig fået muligheden for at komme på en prøvedag på TV2 News. Gør han det godt, åbner det muligheden for en fastansættelse som korrespondent. Hej. Jeg er blevet fyret. Nå. Nej, jeg er der. Jeg har fået et andet arbejde. Jeg kan ikke fyres andet end opad. Jeg ved godt, jeg skal over og lave noget stort nu, og jeg skal over og lave TV2 News. Men lige nu, der føler jeg mig lidt som Batman. Jeg holder der. Nej, jeg skulle ikke sådan en... Imens er Carsten ankommet til TV2. Det er nu, han skal vise, hvad han kan som reporter. Jeg har altid gerne været korrespondent, siden jeg stod 6 Minutes første gang. Og der gør det op for mig, at jeg kan hjælpe andre mennesker. Lars Riesen, er der en der? Ja. Er det Lars Riesen? Det er mig. Hej. Carsten Schødt. Og du er? Den nye korrespondent. Altså en af dem, der er på prøve i dag? Jeg visualiserer The Secret, at jeg allerede har jobbet. You gotta risk it to get a biscuit. Jeg troede faktisk ikke, at der var flere i dag, så der er kun 3 opgaver tilbage. Det er fint, det er de bedste, tror jeg. Trafikken i København, kaoset. Tag ud og kigge på trafik. Det gider jeg ikke. Tag ud og kigge på en rockerborg. Det er heller ikke lige mig. Så er der en opgave på Christiansborg. Ja. Demonstrationer. Ja. Kina. Det er sådan nogle spørgsmål, jeg gerne vil undersøge. Vores bedste fotograf, Barbara. Ja. Ham kører der med i dag. Yes. Hej. Hej. Har du prøvet det før? Ja, jeg er reporter. Carsten har skudt papegøjen og har fået præcis den historie, han drømte om. Jeg har catchet et moment og gjort det til mit moment. Dorte. Nervøs, men samtidig også en lille smule liderlig. Carsten Schødt er næsten fremme ved Christiansborg. Det er nu, han skal bevise, hvor dygtig en reporter han er. Men noget er helt galt. Hvor er alle menneskerne henne? Der er ikke nogen som helst demonstranter her jo. Bare kom ud. I can kill a story. Then the story go. Yeah, I'm dead. Så en gang imellem må man så også sige, if you can't find a story, go another place and find another story. Den der Rockerborg-historie, er den taget... Så tror jeg, den bliver taget nu. Tak. Det her, det bliver godt. Der er knald på. Nu rykker vi. Da der ikke var nogen demonstranter, reagerer Carsten prompte og sætter afsted mod Rockerborgen. I mellemtiden er Jim og Sune nået frem til den sidste location. Sune håber for alt i verden, at Ja, men så går der lige et par minutter, og så kommer der et skrig. Ja, et verdensklasse skrig. Story. Right. Film. Journalist. Carsten er ankommet til Rockerborgen. Det er her, han vil lave den historie, der skal imponere redaktøren og dermed give ham jobbet. Pick your camera, and I will pick my mind. Jeg synes allerede, da jeg kommer ud, jeg kunne mærke, at det er en bedre historie. Det er et Carstenland. Det bliver så godt. Carsten Schødt er ude ved et af brandpunkterne i Danmark. En af disse såkaldte rockerborger, som dukker op som små knuder i brystet på en Hvad kraftværk. fanden laver I her? Vi er ved at lave et indslag om rockerborg. Kommer ikke til at ske her. Nej. Nej. Ved du hvad, det var en trussel på livet, det der. Nu begynder historien at komme ind i mit hoved. Nu går vi ind og drejer på knapperne, ikke? Prøv lige at give mig kameraet. Vi skal vise, at det her sted er farligt. Carsten holder fast i rockerhistorien. For at understrege virkeligheden, vil han filme sin fotograf Barbala, der løber skræmt væk fra Rockerborgen. Det er jo ikke iscenesættelse og manipulation. Det er, jeg tager seeren blidt i hånden med min blide hånd. Så trækker jeg dem stille og roligt igennem. Kom så, værsgo. Godt, det er godt det der. Okay. Man oplever noget og tænker,
Hvad skal jeg lige dreje på for at gøre det bedre? Hey, Risen, den der trafikhistorie der, du havde, er den taget? Faktisk. Det skal nok... Velkommen her på TV2 News. Antallet af dræbte fodgængere i trafikken er stærkt stigende. Vores reporter Carsten Sjø var i dag vidne til en påkørsel af en fodgænger. Flere og flere danskere bliver dræbt i trafikken. Men i modsætning til andre korrespondenter, der først møder op, når uheldet er sket, er der, mens det sker. Carsten Sjø, TV2 News. Og det var vores nye reporter Carsten Sjø, der rapporterede fra ulykkesstedet. Ja, kraftedeme mig godt indslag. Tak. Kraftedeme mig godt. Og det er jeg glad for. At lave noget mere. Skal vi Flere det? indslag, ja. Vi skal jo I mere. morgen. Tak for det. Hvordan gik det på Barla? Jeg ved det ikke. Jeg vidste jo godt, da jeg står på stedet. Det her, det er history, for det siger mine eyes. De ser det, min mave siger historie. Men redaktøren, den der må jeg skal på mas med ham i aften. Og den havde jeg, altså det kan godt være, jeg havde set, at jeg ville få jobbet. Jeg havde sgu ikke regnet med det. Men jeg har den også den her nu. Hvis 60 Minutes ringer, så kan det godt være, at jeg tager telefonen og siger, at jeg gør det på 30. Undskyld. Ja. Det er derude, det foregår. Det er ikke herinde. Det er derude. Sometimes people say to me, you're not flying. But I'm saying, yes, I am. It's because you're down there looking at me up there. Hvad var den? Skridet. Med dette skrig siger vi tak til Danish Dynamite i denne omgang. Næste gang kan du se med, når vi følger en ambulanceredder en dag på arbejde. Ja, han sidder hernede. Har du taget lort, eller hvad? Vi skal følge ejendomsmægleren Jeppe K. gennem endnu et salg af en luksusvilla. Og så har Morten endelig fundet sig et barn. Kærlighed har ingen alder. Og sådan er det. Og så skal vi til release party af kongernes nye clubhits. Hvad fanden sker der? Hvad er det, du laver?